Hej, jeg er Leif. Jeg, jeg kommer fra Social Selling Company. I vind med, at jeg var ved at kommentere på et opslag, eller en, der stillede et spørgsmål om, hvordan man kunne slippe for at se de her sponsorerede indmails i ens beskedfunktion eller meddelelser på LinkedIn, så tænkte jeg, at jeg lige så godt kunne optage en video og ligesom forklare det, så andre også kan få glæde og gavn af det her svar. Og svaret var jo i bund og grund, at det kan du heldigvis slippe for, for du kan slå det fra inde i hvad hedder det, dine indstillinger på LinkedIn. Og den anden ting, jeg kommunikerede, det var jo, at i bund og grund, så er det ulovligt her i Danmark at bruge de der indmeldelser. som beskeden er også til de virksomheder, der sidder og kigger med, der nu være med at bruge den her funktion, fordi jævnfører forbrugerombudsmanden, så er det ikke lovligt at bruge indmeldelser, fordi det er betragtet som spam. Men nu viser jeg lige dig, som der bare bruger det, hvordan du kan slippe for det. Så lad os lige gå over på LinkedIn, så kan jeg prøve at vise dig, hvordan du gør. Og det er egentlig meget simpelt. Det eneste, du skal gøre, det er at gå op her i nybarn og klikke på indstillinger og privatliv. Når så at indstillinger er loadet her, så går du over i kommunikationsfanebladet herover til højre, klikker på den. Så hvis du klikker lidt hænger ned, eller scroller lidt ned, så er der faktisk en her, der hedder meddelelser. Når du klikker på den, så kan du se her, at der er der en nede, der hedder sponsorerede meddelelser. Tillad at LinkedIn partner kan vise dig sponsorerede meddelelser. Og hvis du slår den der fra, så slipper du for at få de her såkaldte spam-mails hjemme ind i din indbakke på din LinkedIn profil. Så jeg repeterer bare lige, gå ind i indstillinger, gå ind på kommunikationsfanbladet, scroll lidt ned, klik på meddelelser, der hernede, der kan du slå den fra, sådan at du slipper for at se dem. Det var det for i den her video. Jeg håber, vi ses i næste video.